Morten, anden træningskamp overstået, og det blev endnu en sejr. Hvad hæfter du der ved i den her optræden? Jeg hæfter mig ved, at vi vinder. Det er jo altid dejligt, men så har vi 10 rigtig gode minutter i starten af kampen, hvor vi kommer ud med det udtryk, vi gerne vil. Så er der heldigvis også mange ting, som vi kan gøre meget bedre. Som du selv siger, så var det ikke en lige så overlegen præstation, som man kan sige, det var imod Esbjerg tidligere på ugen. Hvad var forskellen i det her? Jeg synes, det så ud til, at vi havde lidt for stor respekt for Sønderjyske. Overløbet for meget initiativ til dem, var ikke helt modig nok på bolden. Specielt i første halvleg. Anden halvleg kommer vi under et voldsomt tryk, synes jeg. Så ser vi lidt brugte ud, men det er jo naturligt nok på det her tidspunkt i sæsonen. Som vi kort var inde på, så er det endnu en sejr, men hvor meget ligger du i resultatet i de her opstartskampe? Ikke alverden. Det er mere de ting, der foregår imellem felterne. Jeg hæfter mig også ved, at vi har to kæmpe store muligheder for at bringe os foran 2-0 og 3-0 og allerede i første halvleg, og det synes jeg er dejligt at se, at vi kreerer sådan nogle chancer, så vi resultatet betyder jo ikke noget. Vi får jo ikke nogen point ud af det, men det er vigtigt for vores selvtillid og vores tro på tingene, at vi vinder fodboldkampe. Endnu en gang, så var der også en del spillere, der fik minutter i benene. Hvordan ser det ud rent formmæssigt? Jeg synes, det ser godt ud. Vi kommer igennem uden de store skader, og der var lige et par drenge, der var ret tidige og trak sig ud, som de skulle. I forhold til lidt, de kunne mærke noget i hofte og i lyske. Så jeg tror, vi kan dosere os ud af det. Men vi træner hårdt, vi træner godt, og der bliver løbet rigtig mange meter lige i øjeblikket, og det er vigtigt for vores spillestil, at vi ligger i endnu flere kilometer i både i ben og i lunger den kommende periode. Det er stadigvæk relativt tidligt i din Kolding-karriere, men kan du begynde at se nogle af de ting, du ønsker at blive implementeret? Ja, jeg synes, i tirsdags ramte vi mange af de ting, vi gerne vil. I dag var vi længere fra, synes jeg. Men jeg synes, der er en... Det er vigtigt, at vi har et godt sammenhold, og det skal vi holde fast i, at holdet jo har vist også i efteråret. Men det skal vi dyrke rigtig meget, så vi kan komme højt op på banen og være aggressive i presset og spille hurtigere.